Ja, så må du godt holde op med at regne. Ja, så har vi æren af at byde velkommen til den første af fire planlagte demonstrationer for fri cannabis, arrangeret af den grønne revolution. Velkommen. Temaet for København i dag, grunden til vi går her, det er fordi tilbage i 2009, der vedtog et flertal af Københavns borgerrepræsentation, at der skulle laves forsøg med legale cannabisbutikker. Der var bare lige ét men. De kunne ikke blive legale, de kunne ikke blive statsanerkendte, og det var regeringen, der sagde nej. Men det var et flertal af Københavns borgerrepræsentation med overborgmesteren i spidsen, der blev afvist på denne måde. Men den afvisning holder ikke, fordi kravet er massivt. Kravet består, at folk vil fri cannabis, og det kommer de også til at indse før eller siden. Der skal have legale cannabisbutikker i København. Som et forslag vil jeg bede jer om at vende jer om at se skalabygningen. Det er en tom bygning. Kan I forestille jer, hvad der kunne være derinde? Der kunne være en masse legale cannabisbutikker. Skala står tom og venter bare på, de kommer. Så regeringen, frigiv has, så vi kan få gang i beskæftigelsen og det københavnske erhvervsliv. Ja, det var det. Og så kan cannabis jo bruges til at nydes rekreativt, og det kan også bruges til en masse industrielle produkter. Reb, tøj, fødevarer og grøn energi. Så fri has og mere grøn energi. Velkommen til den første demonstration, arrangeret af den grønne revolution. Fri cannabis nu! Og så til alle jer, der kender YouTube, så kender I også Erik Spandman. Og han kommer lige nu. Ladies and gentlemen, Erik Spandman. Der kommer en dag, hvor vi får flertal for fri hash. Yes. Og der kunne passende ske en tilbagegivning af alt beslaglagt hash, som politiet har stjålet for fredelige mennesker. Tak. En erstatning på 1 million for hver dag i spillet til offer for den vanvittige haslov. Undskyld fra Folketinget. Alle hasbøder skal betales dobbelt tilbage. Der skal på et eller andet tidspunkt være folketingsvalg. Og da det jo naturligt, vi rejser spørgsmålet om diskriminationen af os fredelige hamperyger, så vælgerne kan høre, hvem der går ind for hvad. Procentvis i en observerundersøgelse af befolkningens holdning til fri hash, var der 56%, der stemte for fri hash. Så politikerne kan lufte stemmer, så går det ind for fri has. Vi har jo fri alkohol, så hvad er der galt? Så vil jeg sige, at Tuxen, vores lange held, stiller op til Folketinget. Han er godkendt her i København og rundt omkring. Han stiller op til Folketinget, for så får vi en hasryger blandt sprittåger. Så vil jeg slutte med at sige, at anarkister går ind for frihed. Og væk med de latterlige krige. Tak for denne gang, venner. Vi ses. Just
Fri cannabis! Yeah! Og der har vi så Københavns Rådhus, og det var det her, et flertal vedtog, at man skulle have forsøg med legale cannabisbutikker. Hvem sagde nej? Det gjorde regeringen. Men tak til jer på Københavns Rådhus. Tak. Jeres krav består endnu. Hvad er vi her? Prøv at sige, fri asset eller noget. Legalisering af marihuana. Det er det, der skal til. Og vi har inviteret Claus D. Nielsen. Giv ham en hånd, tag godt imod ham. Claus D. Nielsen, Liberal Alliance. Tak skal I have. Og så vil jeg lige kort fortælle, hvem jeg er og hvorfor jeg er her. Som sagt, så hedder jeg Claus D. Nielsen, og jeg er folketingskandidat for Liberal Alliance. Jeg er gift, og vi har 4 børn. Jeg er uddannet murer og bygningskonstruktør. Og jeg er her, fordi jeg vil gøre opmærksom på, at Liberal Alliance er for legalisering af marihuana. Jeg ved godt, mange af jer, der er mødt frem her i dag, I vil ikke stemme på Liberal Alliance ved næste valg. Men i dag er vi allierede. Hvad vi bliver i morgen, det er ikke relevant. Det er ikke lige nu i hvert fald. Grunden til, at jeg blander mig i politik og begyndt på det, det var, fordi jeg var træt af, at der sidder 179 mere eller mindre kloge hoveder inde på borgen, som mere og mere vil bestemme, hvad der er godt for mig og min lille familie. Jeg er en voksen mand. Jeg har en rimelig intelligens og en rimelig idé om, hvad der er godt for mig og mine børn. Det behøver politikerne ikke blande sig i. Vi vil have friheden til at fejle. Jeg mener, det er min krop, og dermed også mig, der skal bestemme, hvad jeg vil gøre ved den. Om jeg vil spise mig tyk og fed, eller drikke mig fra sans og samling, om jeg vil springe i faldskærm, om jeg vil sælge min krop til liderlige kvinder, eller om jeg vil ryge marihuana, det burde være noget, jeg selv kunne bestemme. Det burde ikke være noget, politikerne skulle bestemme. Jeg har tillid til, at mennesker ikke ryger sig i hegnet hver dag, fordi marihuana bliver legaliseret. Præcis som vi heller ikke alle bliver alkoholikere, fordi vi har lov til at købe alkohol. Jeg siger ikke, at marihuana skal legaliseres, fordi tobak og alkohol er det. Jeg siger, at marihuana skal legaliseres, fordi jeg selv burde bestemme, om det er noget, jeg vil ryge eller spise eller ej. Fordi det ikke skader andre end mig, hvis det overhovedet skader. Jeg vil lige fortælle. Jeg har røget marihuana 3 gange i mit liv. De 2 første gange blev jeg dårlig. Det kan muligvis være, fordi jeg har røget hash. Det kan også være, fordi jeg havde drukket så tæt, inden jeg røg. Den sidste gang, jeg røg, det var 10 år siden, der faldt jeg i søvn. Og det har helt sikkert ikke noget at gøre med, at jeg havde arbejdet for meget og sovet for lidt. Siden da har jeg ikke røget hash. Ikke fordi jeg har noget imod det. Jeg har bare fundet ud af, at det ikke er noget for mig. På samme måde som snaps og kajedressing heller ikke er noget for mig. Men det skal ikke afholde mig i at forsvare min og jeres ret til at bruge det, hvis jeg en dag fik lyst til eller brug for det. Uden at jeg behøver at gøre noget kriminelt. Hvad jeg gør med min krop, er min sag, og til tider min kones. Det er slemt nok, jeg ikke må bestemme over min egen krop. Men hvad værre er, hver dag dør mennesker i hele verden på grund af marihuana. Ikke fordi de ryger det. I de mange tusind år, vi har røget det, er der ikke en eneste, der er døde af marihuana. De døde, fordi de kriminelle slår folk ihjel i kampen om, hvem der må sælge hvor. Politifolk, de stakkels mennesker derovre, møder forældre, kommer til skade og dør, fordi tåbelige politikere har en tåbelig idé om, at de ved, hvad der er bedst for dig og mig. Målet med den lovgivning, vi har i dag, det er at beskytte folk fra at blive misbrugere. Fordi nogen mener, at man kan blive sindssyg af at bruge marihuana. Men definitionen på sindssyg er at gentage den samme handling igen og igen og forvente et nyt resultat hver gang. Alligevel er det præcis det, man har gjort i kampen mod stoffer. Så det middel, man har brugt igennem 50 år, har ikke virket. Altså bør man gøre noget andet, end det man gør i dag. Og her mener vi i Liberal Alliance, at det nye middel burde være en legalisering af marihuana. Hørt! Som det er i dag, så er det statens rolle at beskytte de kriminelle. Og de gør et fremragende stykke arbejde. Hvis marihuana havde været lovligt at producere og sælge, kunne alle begynde at producere og sælge. Men som det er i dag, så er det kun de kriminelle, der har muligheden. Altså er staten med til at lave monopol på marihuana, hvad enten de vil være ved det eller ej. Prisen på marihuana er skruet kunstigt op på grund af forbuddet. Og det gør, at de misbrugere, vi har, som på et tidspunkt ikke synes, at marihuana er nok for dem, prøver på at finde på noget, der er billigere, men giver samme effekt.
Jeg har snakket med folk, som producerer marihuana, og de er den overbevisning, at hvis det bliver legaliseret, så kan man skære 30-50% af prisen, selvom der skal betales skatter og afgifter. Alle politikere i Danmark, som er imod legalisering af marihuana, skal vide, at de er med til at gøre 1.000, 10.000, 100.000 vis af danskere kriminelle. De er skyldige, at folk bliver slået ihjel. De er skyldige, at almindelige danskere som Dan Rakling, Kasper Christensen og jer, der er her i dag, bliver presset til at begå ulovligheder. En tåbelig ulovlighed, hvor der ikke er nogen offer. Hørt! Mit personlige forslag er, at alle får lov til at dyrke og sælge marihuana på lige fod med tobak og alkohol. Det vil sige, at man skal søge om at få lov. Til gengæld så mener jeg, at hvis man ikke overholder reglerne for at producere og sælge, så skal straffen være hård. Jeg mener, man bør oprette en fond, som skulle modtage en krone eller mere for hver solgt gram, alt efter kvaliteten af det færdige produkt. En fond, som skulle stå for oplysning af brugen af marihuana, og som kunne hjælpe de folk, som vi ved, vil have et misbrug. I Danmark bliver der officielt solgt 30 tons marihuana om året. Uofficielt er tallet 100 tons. Det vil sige, at sådan en fond vil have minimum imellem 30 og 100 millioner til deres arbejde. Desuden så vil vores kære politibetjent kunne bruge deres tid på noget fornuftigt, som at fange 20 mordere og andre onde mennesker, der gør skade på andre. Og ikke på de folk, som ikke gør skade på nogen. Jeg ved ikke med jer, men jeg har aldrig oplevet en, der har røget hash, som er blevet voldelig, fordi de har røget hash. Derfor går Liberal Alliance ind for legalisering af marihuana, fordi det er vores egen krop, og vi vil selv bestemme over den. Det behøver ikke at være så svært. Tak skal I have. Into every bar, you'll be heavily harmed. I'm mentally scarred, you can't even pretend to be calm. I'll give you hopeless, deep in the enemy's arms. Like a coke slut, working the enemy wrong. Yeah, I'm ready to bomb, motherfucker. There is no other, leave you in the gutter. Just a crimson starter. Tak fordi I gang kom og lytte med. Tak for det. Vi ved med kampen for en grøn revolution og gør en sats for at prøve at gøre weed lovligt. Tak skal I have, fordi jeg kan peace for at ryge selv. World love! Peace! Tak, love. Tak fordi I gør lyd! Tak fordi I gør lyd! Så er vi faktisk ved at være færdige for i dag. Selvom de fleste af os har lyst til at stå til evig tid, indtil de fatter, at vi skal have fri cannabis. Endnu en gang tak fordi I er dem, I er. Tak fordi I står frem og siger fri cannabis. Tak fordi I viser jeres holdning. Fri has. Grøn energi. Okay. Tak fordi I kom. Vi ses. God nyder. Fri has. Grøn energi. Yes, you are. You are original. Not the smoking top cat for children. Another one for the mother. I do it selection for you.